Antigone er et godt eksempel, som opfylder meget af Aristoteles' drama eller tragedieteori, hvilket vil sige, altså, at Aristoteles finder det her Antigone som et godt drama. Mytos i historien, altså handlingen, det er, at Antigone gerne vil begrave sin bror Polyneikes, som har angrebet en anden bror og endt med at tage livet af hinanden. Det er kun den anden bror, Eteokles, der må få en begravelse, fordi han ikke er forræder. Det er hendes onkel Kreon, der er den nye konge, og som forbyder hende at begrave sin bror. Da hun gør det alligevel, så skal hun dø, og så bliver hun henrettet, hvorefter at Kreons søn vælger at begå selvmord, fordi de skulle giftes. Og hans kone ender med at dø, og det ender med, at Kreon også selv gerne vil dø, men han er fanget i den levendes verden. Moralen i historien, det er, at intet er så vigtigt som klogskab, og hovmodighed bliver straffet. Ja, der er to vigtige ethos i Antigone, og det er selvfølgelig Antigone og Kreon, men altså, det er ikke sikkert, at det er Antigone, som har hovedrollen, hvor du kan sige, den måske nok nærmere hendes modstander, altså onkel Kreon. Altså, han har i hvert fald flere replikker i hende. Peripeteia, hvis det er sådan noget til det. Peripeteia, altså vendepunktet i historien, har vi sat til at være på side 48-50, for det er der, hvor Haemon, altså Kreons søn, vender sig mod Kreon, efter at han egentlig har sagt, at han vil følge ham. Så siger Haemon, det der er en af Haemons replikker, for du gør dig skyldig mod al ret. Og Kreon beskylder ham så for at være behersket af en kvinde, altså det er simpelthen for svagt at bøje sig for sin kvinde. Og alt hvad Haemon siger kun er til hendes forsvar, og Haemon svarer sig igen, og dit og mit er underverdens guder. Og det er så her, hvor man kan se, at Haemon har vendt sig mod sin far, altså selv. Nu begynder det sådan at gå fra at have været fair nok, at faren han har dømt hende til døden, til at alle går imod ham. Så kommer opklaringen, som hedder Anagnorisis på side 76, hvor Kreon han siger, at jeg læser lige noget Krens replik op. Og vidt har jeg fejlet, død har jeg voldt, mit stejle sinds afsindige trods, især des værk, ser mig der dræbte ham, og ham der faldt, far og søn, blodsforbundet. Ve for min vildfarne tankes tomhed, min søn, så ung i din ungdom, ve ak ve, segnet og død, jeg, ikke du, var en dåre. Og så giver koret ham så ret i, at han indsatte rette, men det er for sent. Og han indrømmer så her, at han har taget fejl, og han burde nok ikke have været så hårdmodig, som er hele moralen. Tilskuerne vil forhåbentlig, det vil de følge med, altså Eleos med Antigone over den tragedie, over den skæbne, hun går i møde. Og det er jo selvfølgelig et af virkningen, æstetikkens hovedelementer, som Aristoteles finder rigtig vigtigt. De vil også føle fokus, altså frygt, for at ende ligesom Kreon helt alene, og så er der også et mere konkret eksempel, altså med Antigones henrettelse, både at blive henrettet, men der vil det er også der, de vil følge med hende. Og det her, det vil så få tilskuerne til at opnå renselse, altså katesis, og det her, det er det, der gør, at Aristoteles føler, at digtning kan bruges til noget i modsætning til Platon, der bare finder, at digtning, det er fuldstændig ligegyldigt. Så tager vi Antigone i forhold til perspektivteksterne. Der er altså overordnet handler alle teksterne om sagen om de afviste irakiske asylansøgere, som søgte tilflugt i Brorsonskirken. Informationsartiklen det handler om, at styret kan tage fejl. Halvdelen af dem, der skulle have været sendt hjem, har fået asyl, og der er flere af dem har fået Birthe Rønn Hornbech. Og så talsmanden for kirkeasyl mener også, at det guddommelige, at det er stærkere end det værste, hvilket det i sidste ende også er i Antigone. Og det er jo se her ved et citat, han har i et citat i artiklen. Han mener, at mange af irakerne, der nu har fået opholdstilladelse i Danmark, ville være blevet tvangsudsendt, hvis de ikke var flyttet ind i kirken. Her der ses der et citat af Birthe Rønn Hornbech, hvor hun siger, vi lever i en retsstat. Disse mennesker har i årevis siddet myndighedernes afgørelse overhørig. Det er dybt uretfærdigt, hvis vi behandlede de asylansøgere, der ikke vil rejse hjem, bedre end dem, der rejste. Ved at de her asylansøgere gjorde oprør, ligesom Antigone gjorde, fik de til sidst ret. Halvdelen af dem fik således direkte imod Birthe Rønns udtalelse her opholdstilladelse ved, at deres sager blev genåbnet.
og nogle af dem direkte af hende. Det er ligesom i Antigone et budskab om, at det der med at gøre oprør og stick it to the man nogle gange kan betale sig, for det er ikke altid, at myndighederne har ret. Præcis på samme måde som Kreon til sidst i Antigone bekender sit hovmod og sin dumhed, så er det lidt på samme måde det, som der er sket i den her sag. I forhold til artiklen Kirke, Asyl og Demokrati, det er egentlig et problem for Kristeligt Dagblad, kan der også drages nogle paralleller mellem Antigone og i dag. Der er et citat her, vi fremhævede, hvor der står: 2 underskriftsindsamlinger, fortrinsvis blandt præster og teologer, har som sædvanligt stillet sig temmelig entydigt op på hver sin side. Den ene liste mener, at kirken er krænket af ordensmagten. Den anden liste hævder, at kirken skal kende sin plads i forhold til staten. Der er Antigone føler jo også, at kirken, altså det guddommelige, det er så her, hun mener, at det er en guddommelig lov, eller at blive begravet, er krænket af ordensmagten, hvilket i det her tilfælde er Kreon. Mens andre præster mener jo, at kirken er underlagt af staten, hvilket det her, at Kreon også er enig i, da han ignorerer de guddommelige love. Og det er det her med, at Antigone finder, at det er en menneskeret eller naturret at have en ordentlig begravelse, som Josefine siger noget om. Ja. I dag er det sådan, så at som reaktion på Nazi-Tyskland, hvor man kunne ophæve statsborgerskab, det er det, der står beskrevet her i artiklen, så har man lavet en erklæring i menneskerettighederne om, at man ikke må være statsløs. Så du må ikke være uden for et retssamfund. Det er det, de prøver på at beskytte sig her. Allerede dengang så taler Antigone om menneskeret i forhold til, at det er vigtigt at kunne komme ind i Guds rige, og vigtigt at blive dømt på den måde ved at have en ordentlig begravelse. Det er det samme princip, som vi ser her i dag, at hvis du er retsløs, ligesom hvis du ikke har en begravelse, så kan du ikke blive dømt nogen steder, og så kan du ikke have nogen fordel nogen steder, og du er egentlig ikke et person. Derfor er det vigtigt. I forhold til den sidste artikel, staten, kirken og proportionansen, politisk neopræster skulle klappe hesten, også på Kristeligt Dagblad, kan der endnu en gang drages nogle paralleller til Antigone. Artiklen her viser, at det ikke er alle, som synes, at staten har ret, hvilket kan ses ved det fremhævede citat. Det er altså ikke sådan, at staten og dermed også statsmagtens politi under alle omstændigheder har ret, og man skal bøje sig for den, blot fordi den er øvrighed og som sådan indsat af Gud. Det her, det er Antigone, som sådan set også enig i, da hun føler, at staten, altså det er Kreon, skal ikke have ret i alt. Da hun jo helt klart mener, at han tager fejl i forhold til begravelsen af hendes bror. Jo, og igen er vi inde med det her med, at er det magten, som hvad er størst? Er det guddommelige, eller er det verdslige?